Kunstnerne på 70-tallet var altså glade i en god aktion. Men hvordan den politiske kunsten i dag? Vi skal bli kjent med Thomas Altheimer. Han noe så sjelden som en kunstner som prøver å vinne valget i USA. Thomas Altheimer vil skape verdenshistorie med sin politiske kunst. Og han reiser verden rundt som provokatør. Jeg lever meg inn i sådan en fiktiv rolle, og så føler jeg at alt mulig. Og alt en fortelling, og jeg blir en del av en historie. Altheimer og hans medhjelpere skaper fiksjon og dokumenterer det med et lite videokamera. Kritikere omtaler prosjektene som naivitetsbomber. Denne båten er begynnelsen på en av historiene. Altheimer ville krysse havet for å angripe de amerikanske soldatene på Guantanamo-basen. Som våpen hadde han med seg Beethovens tredje symfoni og en ghettoblaster. Det gikk forferdelig galt. Vi mistet en motor. Vi hadde 2 motorer på skipet. Og vi løp inn i resten av en orkan, så det endte med ren overlevelse. Og derfor var, da vi nåede til momentet, hvor jeg holdt den der ghettoblaster, så var det nærmest en slags punktum, hvor jeg bare lige viste, at det var i hvert fall det, jeg hadde haft som intention. Og ingen kunne høre det innenfor Guantanamo Bay. Og det fikk så sin sådan en lidt tragisk effekt. Men jeg var alligevel tro til konceptet, så jeg holdt ghettoblasterne op, så vi fik spillet musik. Jeg vil og håber, at jeg kan befinde mig et sted, hvor alt er muligt. We are trying to find a European president. Hvis man tager sig selv som i udgangspunktet som en fiktiv figur, så er der en optimal frihed i det, at man ikke er angst for at dø. Man er ikke angst for at forlise. Man er ikke angst for noget som helst. Det er jo ikke, fordi jeg har et konkret politisk mål med noget. Jeg har mere en lyst til en åbning af verden. Projekterne og de fiktioner, som jeg indimellem, det er meget svært for mig. Altså, jeg føler en utrolig tomhed indimellem de enkelte projekter. Og en helt fantastisk frihed. Når jeg er i projektet. Ja, mener du det, når du leker med ditt barn? Kjenner du deg ikke levende på samme måte som når du er i et kunstprosjekt? Nei, det gør jeg ikke. Det er meget, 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 meget mer komplekst med mine børn. Når jeg er med mine børn, for eksempel, og jeg elsker dem, og det er fantastisk å være med dem, men det er også en fantastisk bekymring for, at der ikke er noen mening med det hele. Og at jeg et eller andet sted henne gerne vil præsentere noget stort for dem. I hans nyeste verk vil Altheimer at en europæisk kandidat skal vinde præsidentvalget i USA. Vi blev med på en fest i London, da det skulle skaffes penger til præsidentkampanjen. Hej. Hey. Jeg finder livet fuldstændig ubærligt. Det praktiske liv, gå i bad og børste tænder og skulle få mad og vaske tøj, er for mig fuldstændig ubærligt. Og hvis jeg ikke hele tiden har et eller andet abstrakt håb, som jeg skriver ind i min egen historie, så føler jeg, at det er meget lukket, det hele. Ved siden af doktorgradsstudiene lever Altheimer nå som formand i Europe for President. Han har rejst USA på tværs for at verve støttespillere til partiet sit. Europe 08 for president, and that will happen right here in Altheimer and then spread throughout the country. We're trying to do something with reality that art doesn't do very often. So we're trying to make an impact where art just seems to sit on the sidelines most of the time. We're trying to get physically involved with reality. Why is that? I think that's because art seems to be impotent if it can't do anything in the real world. The first thought was, of course, America is too important to leave to the Americans. Everybody, Lee Scrimmage. Thank you all. Thank you all for coming. Thanks, Thomas. One of the key things that I think we can help make a distinction between us and the Democrats is trying to wean America off of oil and, you know, to wean America off of God.
Jeg synes, at mødet mellem idealet og forsøget på at lave noget ude i virkeligheden, som man siger populært, det er jo en rigdom af humor og komedie. Og det er måske også den måde, man bedst kan give nogle illustrative eksempler på, hvor stor afstand der er mellem idealerne og virkeligheden. Hvis der er noget, politisk kunst kan gøre, det er at påpege, at det, der er, og de ting, der sker, er kun en meget lille trin i forhold til, hvad der kan gøres. Jeg gør aldrig noget uden effekt. Og det bliver jeg nødt til at insistere på, at alt sammen har effekt. Uanset hvad der sker, uanset hvor komisk og hvor tragisk det bliver, så har det altid effekt. Og derfor vil jeg aldrig nogensinde indrømme nederlag, uanset hvor latterligt det ser ud. Jeg vil gerne genintroducere sjælen i verden.